Det her billede, der ser vi jo en mand i hans bedste alder med hentehår, der er blevet malet en gang for nogle 100 år siden. Og det er meget sjovt ved det her billede, for der er nogle kontraster i det. Dels det er lidt hans påklædning i forhold til det, han også prøver at signalere. Hans påklædning er meget afdæmpet og from, og så samtidig så sidder han med hele sin opsparing i sådan en bjørnebanden pengesæk mellem benene og stritter. Og det er sådan lidt, det er lidt spøjst, ikke? Det er sådan lidt, hvad prøver han at signalere, at jeg er fattig og from, eller at jeg bare er rig, ikke? Og normalt, hvis han nu havde været rapper eller et eller andet, så har han også været lidt mere prangende i tøjet, ikke? Men her, der prøver han at sælge lidt tvetydige signaler. Og ja, det eneste smykke, han er på, det er en eller anden halskæde, og så ellers har han sådan en sort kappe på, og ser sådan lidt streng ud med mørk baggrund. Så det hele er sådan lidt dystert, ikke?